Adjektiver og adverbier. Adjektiver eller tillægsord. Funktion. Den lægger sig til navneord og ikke bøjet efter køn eller tal. Gradbøjning. Anden gradbøjning hedder komparativ og kan bruges til at forstærke det udtryk, man nu vil sige. Eksempelvis, they had a really good dinner. Tredje gradbøjning hedder superlativ. Der er 2 måder at bøje regelmæssigt adjektiver på. Første måde. Næsten alle enstavelsesadjektiver og tostavelsesadjektiver, der ender på y, er, ow og le, får tilsat er i komparativ og est i superlativ. Eksempel: hot, hotter, hottest. Anden måde. Ved tostavelsesadjektiver er det almindeligt at bøje den med more i komparativ og most i superlativ. Der er dog en undtagelse. Det er de ord, der ender på y. Eksempelvis: beautiful, more beautiful, most beautiful. De adjektiver, der bøjes uregelmæssigt, hedder good eller well, bad, ill, evil, little eller small, far, near, old, much, many og late. Placeringen står enten attributivt, altså foran navneordet, eller prædikativt, som omsavnsled efter to be, to become osv. Eksempel: it's a big man, det er attributivt. He is pretty, det er prædikativt. Prædikative adjektiver kan udtrykkes attributivt. Eksempel: prædikativt: I am happy, attributivt: a happy boy. I nogle tilfælde har adjektiver en anden betydning, når de står foran et navneord. Blandt andet ordene present, proper og concerned. Eksempelvis: the members present, der betyder present tilstedeværende. The present members, her betyder present nuværende. Adverbier eller biord. Funktion. Lægger sig til verber, adjektiver og andre adverbier eller hele sætninger. Adverbiet er også med til at forstærke det ord, man vil udtrykke. Eksempelvis: he walked eller he walked slowly. Adjektiver eller et adverbium. Et subjektsprædikat, omsavnsled til grundled, er altid et adjektiv, da det beskriver navneord og ikke udsagnsord. Eksempel: the man was hungry. Nogle verber, become, seem, appear, look, sound, taste og smell, svarer til to be eller et lighedstegn. Efter disse verber bruges ofte et adjektiv. Form. Mange dannes ved, at der tilføjes ly til et adjektiv. Adjektiver, der ender på y, forandres til i, når der laves et adverbium. Eksempel: easy bliver til easily. Nogle ord er de samme, når de er adjektiver, som når de er adverbier. For eksempel daily, weekly, early, kindly osv. Mange adjektiver som friendly, likely, lovely, lively, lonely, silly og ugly kan ikke dannes adverbier med ly, men de kan skrives om til et andet udtryk. Eksempel: a silly smile bliver til she smiles at him in a silly manner. Bøjning. Adverbier kan i visse tilfælde også bøjes som adjektiver. Adverbier med en stavelse samt early bøjes med er og est. Adverbier med 2 eller flere stavelser bøjes med more og most. Nogle bøjes uregelmæssigt, og det er dem her: well, badly, ill, little, much, late og far. Placering. Adverbier kan som hovedregel placeres 3 steder i sætningen: som indledning, inde i sætningen eller som afslutning. Et adverbium må ikke placeres mellem et udsagnsord og dets objekt. Rækkefølgen er som oftest mådeadverbium, stedsadverbium og tidsadverbium, hvis der er flere adverbier i en sætning.